City Vejles brudeløb. Og der er altså gevinster for over 100.000 kroner til alle de her dejlige mennesker. Det er vindende hold, det er vindende par, vinder en præmie til en værdi af 40.000 kroner. Derinde så forfærdelig længe, der gik glæde jeg til at se alle brudeparrene til opvarmning hernede af gågaden. Det skal nok blive god underholdning for alle. Så der er man selvfølgelig velkommen til at tage plads langs løbsruten og opleve det.